En rigtig fæl lugt har de seneste dage lagt som en dyne over del af Fredericia. Efter en fejl på raffineriet blev der lukket urenset vand ud i deres bassin, og det har siden da givet en utilsigtet oplevelse for lugtesansen. Jamen, der skete det, at vi er i gang med at vedligeholde en katalysator herovre bag ved os. Den skal have lidt reparation, og så skal vi have skiftet det, der hedder katalysatormasse i den. Det betyder, at vi skal køre vores anlæg lidt anderledes, end man gør normalt, når vi bare kører almindelig drift. I den forbindelse så er der nogle forskellige strømme, kalder man det, inden fra de forskellige steder i processen. Herunder er der også noget vand, som er meget ildelugtende, som skal ledes nogle forskellige steder hen. Og det skal ende ned i vores spildevandsbassin, men ikke direkte. Det skal lige igennem nogle processer, så man blandt andet får fjernet lugten fra det. Og det er desværre sket det, at det blev ledt udenom det, der fjerner lugten fra den kortvarigt. Da vi opdagede det, så ændrede vi det med det samme. Men på det tidspunkt er der altså kommet noget ud, og det er desværre det, vi kan lugte i dag. Og med det skønne sommervejr er det svært ikke at bemærke den fæle lugt. Men det er noget meget, meget ildelugtende vand, som kommer ud. Vi kunne lugte, og så begyndte vi at få klager ind. Folk har jo med god grund ringet til os omkring det her, at det lugtede, og det skal de gøre. Kontaktinformationerne er på vores hjemmeside, og de er velkommen til at ringe. Jeg håber også, at folk har oplevet de senere år, at lugtgenerne har været mindre og med større tidsinterval imellem. Og det handler altså om, at vi prøver virkelig på at undgå det. Vi kigger selvfølgelig også fremadrettet på, er der noget, vi kan tænke ind her? Og derfor har vi brug for de informationer, der kommer fra folk, som siger, at nu er den gal. Og så må vi jo tage ud til dem og kigge dem i øjnene. Det er heller ikke nødvendigvis specielt rart, at skal se folk i øjnene og sige undskyld, men det gør vi. Og det vil vi gerne gøre, fordi vi vil gerne være gode naboer. Og vi er altså virkelig ked af at sætte folk i den situation. Vi gør, hvad vi kan, for at det ikke skal ske. Og vi prøver virkelig at drifte vores anlæg, så vi ikke generer vores naboer. Vi kigger naturligvis også på, hvordan kan vi undgå det her fremadrettet. Fordi det er altså ikke på nogen måde optimalt, og det er på ingen måde noget, vi har ønsker om skal ske. Godt naboskab, det er i hvert fald ikke at lugte.